dagbog. Yes. Ondt i benene. Fik jeg sagt det? Okay, så er der nødvendigt i lang tid, indtil vi kom herover. Det var dødssygt. Ej, hallo, Melissa. Du skal tage tog. Vær lige lidt positiv. Det var stadig langt. Kom nu, Melissa. Melissa, for helvede, vi Prøv tog at være lidt toget. positiv. Og det var dødssygt. Og vi kunne have sovet meget længere, og det var Ja, meget det sure. kunne vi. Så, Men så, og så var vi i Kvickly. Det var hyggeligt. Det er rigtig, Kia. Jo, rigtig hyggeligt. Ja, så virkelig. Og så vores oksemørbræd. ja, det kostede 327. Og så spiste en hel pose gifler. Kia, hun har lavet den største pizza med så stor dej. Ja, og se, derovre, jeg har bagt boller. Jeg har bagt boller og pizza i dag. Og jeg spiste 4 pizza. Og vi har set Ramachan. Ja, og det var rigtig god film. Jeg så det var sjovt. Og vi har faktisk haft rigtig mange gæster på besøg. Ja, vi er en af de grupper, der har været heldige. Vi har vist vores hus lidt frem. Jeg vidste slet ikke, at vi ville få så mange gæster. På hoppeborg. Ja, jeg har ikke hoppet nu. Har du ikke? Nej. Har I hoppet? Nej. Ja. Lad nu Alma snakke færdig. Så har vi også Snak købt højt. ind. Så har vi også købt ind. Det går Alma. Yes! Godnat! Så godt. Nej, det fik jeg ikke at sige farvel. Ja, det var tirsdag sidste Hvad er det tirsdag? Der stod vi op. Ja, der stod vi op. Okay, her i dag så gik vi til Det var en meget lang vej. og vi gik 7,5 kilometer derhen for at se en ruin. Og så mistede jeg mobil, så blev jeg nødt til at gå tilbage. Så gik vi til Hammers hus, og så da vi gik, så fandt vi en død hund. Og så havde vi en halv time i Hammers hus, og så gik vi hjem til. Og så var der nogen, der tog bussen, og så var der andre, der gik. Og så skulle vi så også handle det. Hvad fik vi at spise? Sådan det der kyllingebryst. Nå ja, vi har simpelthen lavet kylling op i Og jeg også dejligt, som vi har fået. Vi har Og fået min kylling smagte. Vi har fået kylling, og det var simpelthen den bedste kylling. Ja. I dag der har været mange mennesker og spise hos kage. Ja, så, og de glemte Jeg synes, det var Igen. Ja, Det er onsdag i dag, og vi er i gang med at lave pizza. Vi har været på Naturbornholm. Ja, det var ret spændende. Og jeg så en rugbrød. Nej, det var går. Nej, det var det. Det var ikke det. Vi så også på i dag. Ja, de så også nogle stene, og der var nogen, der spiste myrer. Ja, Ikke myre. der var faktisk rigtig mange, der spiste en myre. Ja. En sur myre. Så gik vi hjem. Nej, så glemte de at tage bussen længere til. Så Ja, Så vi måtte sidde en time hen ved busstopstedet. Og så er det Rasmus. Ja, mig og Melissa, vi mødte Rasmus fra Odense. Odense. Det var rigtig nice. Det var rigtig nice nok, det der... Naturbornholm. Kan du bare fortælle om én ting, du oplevede derhen? Der var sådan en ting, vi gik ind i. Spændende. Ja, og så rullede vi op med en rulletrappe ned. Og rigtig stejl. det var helt fint. Jeg tror, Og så var der vand. Og så kom vi ind og så sådan et mega nice show i 8. Er det 4 dage? Ja, jeg tror ikke. Nå, fordi stolen rystede, så må det være 4 dage. Ja, jeg tror Nå. ikke, jeg havde 8 så meget har de udviklet. 8 jeg tror kun, de har lavet... Eller 5 dage. Altså, jeg tror kun, de har lavet til 5 dage. Ja, okay. Det er 5. De der foran, det der, jeg tror, det bliver foran, der brummer. Fordi stolen, der gik med. Okay, Jeg troede bare, det var en, der sad og vippede på de der stole hele tiden. okay. Så fik vi lasagne til aftensmad, og det var gangen. Ja, det gjorde. Man kunne måske ikke salt på. Der var salt i. Så ja. Og vi gik sent i seng i aften. Jeg tror, der kom en halv liter i, eller sådan noget. Det var ikke min skyld, at jeg tabte salt ned i, okay? I kunne bare selv have lavet noget. Jeg stod og lavede det hele selv. Ja, men så var det godt, du lavede boller, fordi jeg var sulten efter det. Jeg synes, det var pisse nederen, at vi skulle være så tidligt hos hytter. Der var intet socialt over. Jeg synes, det var fint. Vi kunne sove. Snart er torsdag. Vi ses, Skatterbasser. Skattermus. Hej, du. Hører det. Det er torsdag i dag. Ja, vi var i Svanike med bussen. Og det var en
rigtig Nej, lang tur. Emilie, vi sætter på en hest, det er ligesom dumt. Vi var med bussen, og så var vi 3 timer i Svanike. Det var sådan okay. Det eneste, de havde, det var bolsjer og sådan en gammel heksebutik. En pølsebutik. Ja. Heksebutik. Ja. Hekse. Og så var vi hjemme igen, og så skulle jeg på besøg. Finder de. Den smagte fantastisk. Ja, det var... Der var det melon og parmaskinke. Og jeg fik melon. Woohoo! Og så købte vi 2 svinemad. Til hovedret. Vil I se kisve kylling? Ja, det har vi forstået nu, Melissa. Må det ikke få det? Og så, og inde i den, så lavede vi sådan noget ost ind i. Og det kunne Finn også godt lide. Det var mig, der... Finn kunne godt lide det, selvom det var ost. Ja, og så... Og Emilie og mig, vi lavede grøntsager. Hvad lavede jeg? Ja, så blev der lavet salat og kartofler, og så sådan lidt sovs, det smager helt vildt godt med os. Og så skulle mig og Alme helt vejen over til... Allinge. Det er fucking is. Og så da jeg kom tilbage, var vi helt snøret. Ja, I havde Ja, så så lavet lavede eller altså, Det så var var... seriøst. Mig og Alme har sikkert råbt der og sang på mig. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Fint. Ja. Ispande, ja. Ja, og så gik vi tidligt så. Gør vi det? Du gjorde. Gjorde vi? Hvordan? Hej, hej. Goddag. Hej. Fredag. Siger hej, Melissa. Hej. Vi var tidligere. Så vi var 6:30, tror jeg det var. Og så rykkede vi op, eller... Ja, og så kørte vi bus, og så skulle vi med færgen og tage et øl. Så kig. Ja, færgeturen, den var rar, synes jeg. Nå ja, der vil jeg ikke Hvad lavede vi, da vi kom af færgen? Hvad skete der så? Vi, mig, Silvia og Amalie og Mille, vi gik ned og købte en hotdog. Jeg siger det bare, der var 5-6 spurgte mit nummer. Dem kan ikke kun komme mig. Ja, okay. Og så tog vi en Bus? Ja, Det er godt, Emilie. et bus fra Ystad til... Oh my god, så var der sådan Fra Ystad til lortebørn, der bare sang. Ja. Hold kæft. De var helt vildt irriterende. Sad I også i den bus? Ja. Altså, Jeg var ikke stå. jeg sov på Almes skud, og jeg blev så sur, jeg ville lige gå give Og Alexander, han snorkede. Ja. Ja, seriøst. Det var mega sjovt. Jeg troede, du var Anders K., så jeg sad sådan... Ej, jeg troede, du var Anders K. Og så lå jeg på min Emilies skulder, og jeg kunne bare høre ham bag. Ja, seriøst også. Jeg sad ved siden af Anders K., og så Anders K. han faldt i søvn også, og jeg havde musik i ørerne mega højt også, for jeg troede, det var Anders K., der sad og snorkede også. Og sådan skubbede jeg til Anders K. Anders, og sådan, jeg skubbede sådan til Anders, sådan, og så vågnede han også, og jeg siger, Anders, du ved godt, du snorker, og så kigger han sådan på mig sådan mærkeligt også, og sådan noget. Og så kunne jeg høre det igen, og han sådan sad vågen, og vi sad sådan og snakkede sammen, og så sådan fandt jeg så ud, at det var Alexander, og så får jeg mig ved at flække. Jeg så sådan efter at vågne, ikke? Og så sad og kiggede, og så Frederik, han sad og ventede, og så sådan... Ja. Hun ligger altid sådan her. Ja, Emilie, hun ligger altid med åben mund. Og så ligger folk et finger i munden. Jeg ved faktisk aldrig, hvor den finger har været. Tænk, hvis de lige har klået sig lidt i nummen eller sådan noget, så stikker den ind. Ja, så kom vi hjem, og så tæller alle sammen. Alle kunne godt det forskellige der den her. Okay, og så kom vi hjem, så kom vi på tog fra København til Roskilde, og så var det også Dejligt mund. Og så sagde vi farvel.